Hej, Anton123 her. Her er jeg i Big Shopping. Det er et stort center. Eller jeg vil ikke sådan rigtig kalde det rigtig stort. Altså, jeg mener, der er en biograf, og så er der en Føtex og alt muligt, men det er ikke sådan så stort som Rødovre Centrum. Så er der Poppeloppers. Skal vi købe nogle Poppeloppers? Nej, jeg springer over. Hvad med noget guf? Jeg får bare sukkerchok. Måske skulle jeg gå i Big Shoppings Netto. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal have. Aha! Strawberry smoothie. Ved I, hvorfor jeg købte den her? Det er enkelt. Skål. Udsigten af Movias univers. Et busstoppested lige for næsen af mig, som jeg kan lide det. Se, det her, det er noget, der kan mundre dagen op. Og bare lige så du ved det, den her video er ikke sponsoreret. Det vil være freaked. For jeg er jo bare en lille guttermand, der prøver at nyde min drink i fred, imens jeg kigger på busser.